Mit første spørgsmål er... Hvorfor taler du sådan? Det er fint nok, go. Hvad er min yndlings foundation mærke? Fuck af, mand, det ved jeg ikke. Vent, jeg kigger på universet. Du kigger på min negle. 5 timer senere. Hvad var spørgsmålet? Hvad er min foundation mærke? Altså min yndlings foundation mærke. Den der, du altid bruger. Så du ved ikke. Der er forskellige mærker. Det er den, du altid bruger. Jamen, du kender mærker. Det er, nej, det behøver vi. Jo, fortæl. Jeg ved det ikke. Så du har aldrig hørt om MAC, om Kylie, om hold op, Kylie. Gosh, om Dior, om Huda Beauty. Det falder mig ikke ind. Det er ikke det første, jeg går op i, når du... Ja, men du kan bare komme med en mærke. Nej, fordi jeg tænker på alle mulige andre tøjmærker lige nu, end jeg gør det der. Og de har ikke, altså... Som du siger, det eneste, det kunne være hende der Kylie Jenner, eller hendes søster, eller andet Kendall Jenner, I don't know. Nå. Så der har du mistet en point. Det er Dior. Det er I do not care. Ja, det er snyd. Du prøver at give mig minuspoint. Det gør jeg ikke. Nej, okay, det er fint nok. Lad os se, hvordan du klarer mine i dag. Okay. Spørgsmål nummer 1, kære cousin. Hvilken social medie er min yndlings? Ha! Hvis I kunne se i dit ansigtsudtryk. WhatsApp. Det er mere sådan sms. Altså jo, det er en social medie, men det er jo ikke, det er jo bare sådan sms frem og tilbage, eller vores familiegruppechat, men det er jo ikke... Altså, du har ikke Instagram, du har ikke Facebook, nej. Du har ikke TikTok. Nej, ikke mere. Du har Snapchat. Yes. Og så har du WhatsApp. Yes, og så har du Telegram. Ja, men det er også lidt ligesom WhatsApp. Ja, så... Vi har faktisk en mere. Lad mig lige tjekke mine egne apps. Er du seriøs lige nu? Jeg siger vi. Cousins Talk har en mere. YouTube. Wow. Men det er ikke en social medie. Det er det da. Det er bare video. Hvad gør du på TikTok? Okay. Men er det YouTube? YouTube var der før alt det der også var der. It's the biggest of the biggest. Like, selvfølgelig YouTube. Du slikker lige røv på YouTube nu. Ja, mand. Giv mig et eller andet her. Selvfølgelig. Ja, værsgo. Okay, mit spørgsmål. 0-0 så. 0. Hvad er min yndlings neglefarve? Ej, kæft, du er irriterende. Du burde vide det. Umuligt. Nej, det er ligesom du sagde, min yndlingsfarve, hvad er det? Og så kigger vi rundt over hele værelset, og det er pink over det hele, og så siger du blå. Du lyver jo. Nej. Sådan løgner. Skipærker. Okay, blå jo. Så er det yndlingens neglefarve blå. Har du nogensinde set mig med blå negle? Ja, selvfølgelig har jeg det. Derfor jeg siger det. Hold kæft. Den her gang, jeg siger blå, du siger pink. Det er ikke pink, det er hvid. Hold op, det er ikke hvid, det der. Jo, det er hvid, det er French, det er... Vis det lige i kameraet. Helt tæt op. Men jeg har altid haft hvide negle på. Altid. Sådan løgner. Så 0-0. Okay, fint nok. Den her, hvis du ikke kan den her, så er faktisk lidt ringe. Vil jeg helst sms'e eller ringes til at tale telefon? Ringe. Wow, du er dårlig i dag. Vi er begge to ringe. Jeg ved ikke engang, jeg kender dig ikke engang. Hvem er du? Jeg hader at tale telefon. Gør du? Ja. Du vil hellere skrive? Jeg vil hellere skrive, fordi så kan jeg gøre andre ting, og så svare, når jeg har tid. Det gider sgu da ikke. Når du først tager din telefon med en, og det er sådan, hey, hvad så går der en time, for du kan komme fri igen. Og så er du bundet til det. Altså, jeg kan ikke multitask og tale i telefon, det er alt for svært. Bare sms mig, okay? Okay. Stop med at ringe til mig på Snapchat. Din tur. Din sidste spørgsmål. Ærligt, hvis det har ikke, og det kan du ikke, så er du meget ring. Jeg bliver sur, hvis det er endnu en. Hvad er min yndlingsfrugt, eller sådan noget? Hvad er? Det var rigtigt, faktisk. Hvad er min yndlings? Navn. Hvorfor skal det hele tiden være yndlings? Navn. Til hunde, som jeg har sagt det, siden jeg var 7 år gammel. Det er et navn på hund. Var det ikke det der Lucy, der du havde?
I havde da en hund, der hed Lucy. Ja, men fordi hun var pige. Men hun hed et drengenavn til en hund. bare en drengenavn, eller en hundenavn, som jeg har altid sagt, og jeg har også en faktisk bamse, som jeg har haft, siden jeg var 7 år gammel. Det hedder det samme. Min hund ligger og sover. Det ved jeg sgu da ikke, hvad den der grimme hund derovre. Jo, hvad hedder du? Det ved jeg da ikke. Altså, hvad starter det med? Happy? Ja. Det var det, min gamle hund hed. Ja, men det bliver min yndlings hundenavn. Ja, siden jeg var 7. Den ligner også Happy, den der bamse der. Men altså, min gamle hund Happy var ikke særlig happy. Okay, så jeg får en point jo. Ud af 3, så har jeg fået 1 rigtig. Jeg kunne ikke din yndlings make-up et eller andet, eller din yndlings negle et eller andet, men bamsen fik jeg da. Ja. Okay, men du har ikke fået noget af mit endnu. Så den aller sidste er, hvem 2 personer har... Undskyld, det er ikke det. Jo, det kan vi godt tage, Nu har jeg sagt halvdelen. Det er fordi, jeg havde allerede en til næste gang. Vi tager den her, så gemmer jeg den næste. Oh my god. Hvem 2 personer har jeg på speed dial på min telefon? Hvad er det? Speed dial? Det betyder, at... Oh my god, hvad kom jeg lige til at gøre her? Jeg kom til at ødelægge et eller andet på min... Nå. Speed dial, det er... hvor du har nogen på hurtig opkald. Altså jeg går ind for at ringe til nogen, og så går jeg ind i under favoritter for eksempel, og så trykker jeg bare. Fordi at en af dem, det skal være din mor. Ja, hvem 2? En af dem, det skal være din mor. Du får ikke halve point her. Nej. Ja, den ene er min mor selvfølgelig. Den ene er din mor. Ja, hvad var nummer 2? Jeg er din kontaktperson. Det er rigtigt. Jeg er din kontaktperson. Ja. Hvem er på min telefon som speed dial? Er det nu er dine veninder? Nej. Jeg tror, det er din gamle chef, der bor i København. Hvad fanden kan han gøre for mig, når han bor hele vejen over på Sjælland? Jamen, det er bare sådan en, hvis der sker noget, så en kontaktperson, jeg skulle sige. Nej, det er bare sådan, hvis der sker noget, så ringer du bare til den person, bare lige hurtigt snak, du vil komme ud med det. Nej. Det er det, jeg mener. Ja, men det forstår jeg godt, men nej, det er det ikke. Den ene er min mor, og den anden er ikke nogen af mine venner eller veninder. Nej. Det er i hvert fald din far. Ja, 100% min far. Baba, I miss you so much. Daddy. Den søsters eksmand. Min søsters eksmand? Nej, men det skulle man da næsten tro nu. Det er i hvert fald mere sandsynligt end min søster. Du tager lidt for lang tid. Jeg giver dig 10 sekunder, jeg tæller ned. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, så er det min mor. Din mor? Ja. Nej. Er det dit endelige... Ja. Spark. Ja. Okay, så nummer 1 er min mor. Ja. Min mor. Og du har gættet alt det, du tror. Nummer 2 er dig. Jeg har sagt, jeg er kontaktperson, jo. Nej, det var anderledes. Kontaktperson, ja, på sygehuset. Det har vi ligesom fundet ud af. Jamen, du var bare så... Jamen, jeg siger, hvem er min speed dial, min hasteopkald på min egen telefon? Altså dem, jeg ringer mest til, hvis jeg skal eller sådan noget. Jamen, det der speed dial, det er for meget engelsk over. My English is 50-50. Okay, you're weird. Ja, men jeg har fået 0,5 point. Du er ikke bestået. Eller 0,75, fordi jeg har sagt mit eget navn. Du er dumpet. Nej, her er du dumpet. Jeg er meget streng her.